Ej, der hvordan gik jeg jeg kører Polen. Jeg kører for Polen i det her løb. Det gør jeg også. Det bliver skide godt. Hey, jeg er Polen. Hey, ja. Polska! Polska, Polska! Kurva, kurva! Det er Polen 1 og 2, der ligger i front. Jeg kan ikke forestille mig, der kommer til at ske andet i det her løb. Pas på farver. Okay. Så nåede vi til lige her. Tak. Og der skal bremses. Det er fortjent, det der. Hvad er fucking glad for at blive? Sådan er det, når man prøver at køre Polen af banen. Hold nu kæft! Hold kæft, dit hop, mand! Ej, så lander jeg på tuden. Kig på hende i maven! Er det Det er bowling, kunne prøve at skubbe til. Det gør jeg. Helt automatisk og helt... helt uden. Ja, det var bare for test. Det var ikke med vilje. Det var ikke. Ja, det var 100% med vilje. Ej, jeg kører det. Ej, hvad fanden var det, Brian? Men nu har jeg lige set, du var oppe på siden, og så var du bare væk, ja. Jeg skulle bare lige... Want to come up in? Nej, jeg er tosset. Det kan jeg aldrig drømme om. Sætter mig lige oven på dig, sorry. Åh, oh. Kæft, de kører godt dem her, mand. Jamen det gør det, de er bedre, de er helt små. Hvis det er det, du har, det er det, du prøver på, det er Recon. Nej, jeg prøver ikke på noget. Nej. Ej, hvorfor skal jeg altid være den, der vender væk? Jeg forstår det ikke! Brian. Sådan er det, når man ønsker noget slemt på andre. Karma, Vigern. Har du hørt om det? Jeg har ikke hørt om det. Nej, skal jeg så lige forklare det? Ses. Ja, det kan du godt. Så kan du lige fortælle mig det, når jeg kører forbi dig. Ah, okay. Det var karma igen. Tak, tak. Åh, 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 jeg holder mig lige på vejen, hvis det er okay. Er der langt ned, Brian? Ja. Der er meget langt ned. Er du højt skræk? Du var sådan, du går ud og lige at kigge. Jeg skal lige... skal lige inspicere sagerne. Se op, du skal ikke skubbe til mig der. Jamen, du skal sl... det... Ej, Saki, Saki, det går du ikke, den der Saki! Gør aldrig finde på. Ej, så tilder min bog. Ej, jeg tilder. Kom, vi skal lige dumpe ned på hovedet! Ej, jeg lader helt ned på fucking... jeg vidste bare, at den kom, mand. Jeg ved ikke, hvad man kan dig. Gøre for at kamme. Sådan der, så ruller vi. Fyld på boost. Sækken polsker. NP, bruder. Det er ligesom... Jamen, du er en fucking looter, Recoin, og det er du bare. Hvad? Det var mig. Var det fucking farve? Oh my god. Okay. Okay, nej. Du stiller sammen med farver, og så sidder du og... ja, sorry, men det var fordi, jeg troede lige... det går bare lignede bare lige din bil. Men nu er jeg bag ved farver, så nu bliver det spændende. Bare er det en af dem på Polen, der vinder med hende. Ja, det er det rigtigt. Ja. Så man kunne godt køre farver af banen for en god sag senere. Jamen, jeg arbejder på det. Ej, okay, hvor I vælte... Fundok, hvad nu bare? Oh my god, du er en scumbag, Fundok. Sådan ud over det sædvanlige. Holy shit. Hvis ikke det er fucking farvby, så er det Fundok. Er det fordi, man starter med F, så er man bare et røvhul per definition, eller hvad? Ej, jeg falder lige af. Jeg var da ikke kraftigt. Det var også utroligt, det der. Skal jeg ikke til min polske ven? Nej, jeg begynder at... Kurva! Brian? Ej! Du skal bare fuck helt af. Brian? Du får ikke lov til at overhale. Du kan alligevel ikke finde ud af at køre herinde. Jeg sætter mig lige ovenpå dig. Ej, det gør jeg ikke engang. Ej, jeg troede lige, jeg kunne tænde mig! Nu er jeg på sidste plads igen! Nej! Ej, du fucking hjælper, mand! Ej, så gør det der igen. Det skal han stoppe med, tak. Nej, det går ikke, det der farve. Du simpelthen... det er karma. Hold kæft for det, karma. Hvad var det, der kørte ud over? Ja, det var farve. Han får det kørt ud over. Okay, Brian, vi tager farve sammen. Ja. Nu er jeg ikke at køre ind i dig.
Hvordan, jeg kan se målflade. Jeg kunne få en målflade. Tak, der er ikke nogen givet høfler der. Ved du hvad, jeg skal se Rico? Ej. Tårne i dine øjne, når jeg krydser målstrengen. Men du har heller ikke FPS-problemer. Tak, I får kigge. Ja, det tager så lang tid for den at load. Det er set til en aspekt til det. Kom så, kom så, kom så, kom så. Du, det er lidt uheldigt, det du har gang i, kan jeg se. Den på hjulet. Ja. Det der kommer til fast. Det er mig. Okay landing, men du er lidt et forkert sted. Hvorfor loader den? Det tager en evighed at load. Hvor du, hvor fæ... Hvor du, far, hvad laver du? Overskud til mere verden. Han skal finde kirkegården. Han skal... Der går lidt dårligt for dem, så jeg så der var en sjældent Pokémon. Troller de, og gør som om, at det er bare for sjov. Jeg synes, bringer en vej i luften. Jeg så det bare en sjældent Pokémon. Lander på hovedet, og så bum. Det er farv. Hvad? Fik du sgu lige en DNF der, Farby? Ja. Ja, det... Ah, okay, sorry. Vi drager ud på livets vej. Ud har et enkelt mål. Du. GTA spiller jeg. Min vilje er stål. Vi skal ud og køre på motorcyklen. Jeg ved ikke, om vi... Smadre farver op i... Op i... Akuma, eller hvad? Jeg skal Akuma. Ikke have en Faggio, det kan jeg da godt sige. Eller Bati, Bati, Bati 801. Kan vi tage den? Akuma! Ja. Akuma, har tata! Nej, Bati 801. Bati 801. En flot hat. Jeg har også en hat, så vi er beskyttet. Det er vi nemlig. Hvem er det? Hvem har taget crosseren? Hvem er det, der ikke fattede at tage en Bati? Det er Farby. Ses, Farby. Ej, det er Rico. Fucking Rico. Hvad? Det er sgu da Bati, gør det ikke? Nej, det har den ikke gjort. Ej, Rico. Altså, din snyder. Så, ja, okay. Jeg tror ikke, den er hurtig. Jeg tror faktisk, den er meget langsom. Også når der er et FPS-problem, så er den endnu langsommere. Tager du bare føringen? Altså, det er bare... Altså, det er... What? Så kører du ind i mig, så flimmer du bare ud af banen. Hvor er det godt. Saki. Ja? Stop det der. Hej. Brian, stop det der. Okay, Recoin. Den er god til at hoppe, den der. Den er rigtig god. Ej, det går galt på den her, det kan bare... Holy shit. Ej, hvor er det fucked up. Lidt af fart i svingene. Du ikke lige tage svinget? Var det meget, du sad og spørger sjov på kosten? Ja, nej. Jeg er mindre end hurtigere min vej, det tror jeg. Jeg har taget den nede. Ja. Ja, okay. Så skal du lige på baghjulet, så ikke, Ida? Ja. Og vi så skulle lige overskud. Ja, nogen af os, der kan. 6. NEJ! Hvad satan. Hvad? Ej, så min ikke hurtig nok til, den kunne komme der. Ej, hvad er det? Var det en vej, den hurtige vej? Nej. Jeg tror bare, at min motorcykel er ikke hurtig. Ja, så er jeg parkeret der. Fedt. Sådan er det, når I troller mig. Ej, hvem var det? Det kunne blive godt. Sådan er det, når I troller mig. Du er lige bag mig, er du? Jo. Ses. Er der to laps? Ja. Ja. 6. Kom væk, mand!
Nej! Åh, kan du komme væk med dig? Det er som om jeg er særlig hurtig af jeres maskiner. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, du er jo også mongol og vælte den forkerte cykler, altså hvad skal du ske? Du sagde bag til 801, og jeg tog bag til 101. 400. Ja. 800. Ja. Det er gerne lidt. Noget med nogle tal og bogstaver. Jeg tog noget med... Du, ja, det hedder det der med B. Jeg kan for helvede stave til det. Ja, det er også derfor, jeg stavede den for dig. Det er dansk ordblinde for en. Det er... Helt legit. Men altså, det mindste så... Og jeg er også på sidste plads, men hvordan fanden er jeg blevet det lige pludselig? Jeg er overhældet dig. Du var da ikke sidst stoppet? Jo, det var jeg. Fordi jeg var faldet ned, og så kom jeg til at sidde fast. Åh, oh, nej, nej, okay. Ja, fedt. Yes. Hvad griner du af? Jeg er lige bagved dig, din spasser. Ja, prøv at høre. Det skal ske nu først. Prøv at høre, det der skal ske i dag. Det er det, lige laver det der. Det okay, du tog nede. Åh, jeg håber ikke nede er hurtigere. Nede er ok hurtigere. Ej. Og oppe den der ok hurtig. Ja, det er faktisk er rigtig hurtigt. Ej, hvor du try harder, Sagi. Hvad gør du for nok? Man sidder sådan, der bliver lige lidt sjov, og så sidder Sagi bare sikkert til joypad fra alt muligt. Altså, jeg er cirka 5 sekunder fra at hente joypad altså, nu. Spiller du på controller for nok? Ej, det gør jeg dog ikke. Ah, okay. Du kan finde på det ellers. Hvad fanden var det? Recon? Ej, okay. Ja. Yeah. Yeah. Jeg røg ind i den der, oh my god, holy shit, Matilda. Ej. Wow. Recon, du lige røg ned på en farvig plads i min kærlighedsbog. Det er... Ja, det er langt ned. Hvis du har regnet, at du fik lov til at stå først i titlen, Recon. Det er slut. Du kan jo ikke komme... Hvis, du, hvem der er mest varmel, ser du ikke det? Ja, det var det, det har det været hidtil, men nu der kommer du bagest i den næste video, jeg laver, hvor du ikke er med. Hvor du ikke er med. Så jeg kommer på, i en titel bagest, hvor jeg ikke er med. Ja. Altså i videoen, hvis du... Hvem, ja, okay. Hvor nedværdigende. Så jeg vil muligvis gerne indrømme noget. Fortæl. Du kan indrømme. Det der skete, da der var vi vel motorcyklen, ikke? Nej, du... Hvad så? Der var en, der hed Batty 801. Ja. Og så var der en, der hed Custom Batty 801. Ej, hvor er du bare en røvbanan, du er. Du er bare en fucking skål. Så klart, når du har turbo og alt muligt. Nej, men jeg tror, det eneste, der er på den, det er... Nitro. Det... Så er der bare nitro. Ej, en skamer. Nej, det eneste, der er på den, det er bare skudsikkert ikke, tror jeg. Jeg tror bare, det eneste, der er på den, det er, at den er hurtigere. 4 gange motor upgrade. Ikke noget særligt, du ved. En standard. Altså, den er lige så dårlig svingende, så...